Hej alle sammen. Der er et nyt team på Disney Junior. Og de skal nok få os til at miaue, springe og spinne. De er superkillingerne. Et team af modige killinger, som altid beskytter byen. Og hver af dem har en unik kattekraft. De er Rosa, Mester, Fik og Lille Bitten. Har du lyst til at være en del af det nye team og miaue dig glad? Men før vi kan blive optaget i teamet, skal vi bevise, at vi virkelig er klar. Vi skal svare på nogle superspørgsmål for at få de fire brikker, der tilsammen udgør superkillingernes logo. Woo! Hvad kan logoet mon være? Lad os få fat i alle brikkerne, og så har vi svaret. Se hvordan deres halsbånd lyser. Det er larmen. Det er action-tid, superkillinger. Så I det? En af vores venner kan forvandle sig til en stor pelsbold for at forfølge skurkene. Hvem kan det være? Kan det være Rosa? Bitten? Eller Kvik? Eller måske er det hans bror, Mester? Hvis du ikke har svaret endnu, så bare rolig. Se godt efter. Brug dit kattesyn. Hvilke tre farver er bolden? Lyserød, hvid og blå. Godt! Og hvilken af heltene her har pels i de samme farver? Har du gættet det endnu? Det er Mester. Mester er den stærkeste af killingerne. Og når han ruller sig sammen til en pelsbold, slipper skurkene aldrig væk. Du gør det godt. Og nu har vi fået den første brik af logoet. Men vi kan stadig ikke se, hvad det er. Lad os tage et spørgsmål mere. Prøv at se de fantastiske klør, Rosa har på poterne, og hvor dræk hun er. Denne her killingsmod er stort som en tigers. Godt gået, venner. Men nu skal du være lige så dræk som Rosa, og besvare dette spørgsmål så hurtigt du kan. Hvilken farve er Rosas maske? Er den hvid? Lyserød? Eller lilla? Kom nu, du skal være rigtig hurtig. Har du svaret? Lad os se. Hånden op, hvis du vælger lyserød. For du har ret. Godt gået. Vi har allerede to brikker af logoet. Hvad kan det være? Mens du prøver at regne det ud, så lad os møde Bitten. Hun er så sjov og sød. Og sjovt nok, så er hun også den hurtigste. Når denne her killing begynder at løbe, så kan ingen og intet stoppe hende. Lad os nu se, om du er lige så hurtig til at svare. Hvilken gadget er det, der giver Bitten superfart? Hendes superhandsker? Hendes superstøvler? Eller hendes supermaske? Har du valgt det nu? Vi sagde, at Bitten løb hurtigt, ikke? Så svaret er... Hendes superstøvler! Fantastisk! I var virkelig hurtige, venner! Og nu mangler vi kun én brik for at færdiggøre vores mystiske logo. Kan du gennemskue, hvad logoet er? For nu er der kun Kvik tilbage. Yeah! Kvik er teamets hjerne. En stor opfinder. Og Mesters bror. Uanset hvad problemet er, så har Kvik altid det rette værktøj på hånden. Lad os se, om I er lige så kvikke og kan besvare det næste spørgsmål. Hvilken transportform bruger Kvik, når han skal fange skurke? Et surfbræt med vinger? En farlig løve? Eller en topmoderne svæveenhed? Når du har svaret, så sig miau. Yeah! Selvfølgelig! Det er en svæveenhed. En opfindelse, der udnytter den allernyeste katteteknologi. Og nu har vi endelig hele superkillingernes logo, som naturligvis er et hjerte. I dag oplevede vi Mester blive til en pelsbold. Rosas adræthed, Bittens far og Kvik seje opfindelser. Og vi har samlet superkillingernes hjerte. Men der er stadig et spørgsmål tilbage. Hvad lyser for at advare superkillingerne om, at der er fare på færde i byen? Kan du huske det? Det er nemt. Det er deres halsbånd. Godt arbejde. Kom så, superkillinger. Nu skal vi redde dagen. Abonner for at finde flere videoer og se Disney Junior for dine yndlingsserier.